Jeg kører hen på... Vi går op på bjerget og langsomt bygger ind, okay? Og så bygger vi ind over tilbud. Og på der bjerg. Det kan så. Jeg må lige prøve det der igen. Bare helt op på toppen af det. Hvis vi bliver splittet, så er folk legit gay. Og jeg begynder bare bunden, I guess. Vildt fred for helvede. Insane jobbers. Men er nogen, der er pre-edit? Det har jeg ikke, jeg har også stået fra. For helvede, okay, lad mig lige sætte det på. Jeg har. Okay, du er pre-edit. Okay, det er bror. APG, jeg har selv en. Jeg ved ikke, om vi har brug for en. Jeg popper lige den her chok. Bare lige for... Eller nej, venter, du kan tage den. Nej, det er fint. Du har mere brug for den, jeg er 89 shield. Fint nok. Okay. Så hvem starter? Skal jeg nok. Men det ved ikke, bare begynd at bygge op, så der er pre-edit på og sådan noget. Bare start på den. Ja, bro, det her det er et problem med golf på hertene. Okay, let's go. Let's go up, guys! Så går det op! Så går det op til max height. Og så bygger vi bare langsomt ind. Nej, jeg tager mit bombe ud. Det der men hvad det der? Kom her, bro. Okay, Silje, når du rammer, pas på, når du rammer max height, for vi kan bare falde af. Goddag, jeg kommer med med min golfkart. Nej, Bastian, på, du kan... Sådan ned. Du kan ødelægge pølsene. Du kan ødelægge pølsene. Det gør jeg ikke. Du kan. Jo, det gør jeg ikke. Det kan du. Jeg gør det mærke. Goddag, jeg fandt ned, gutter. Nej, jeg tager bare den anden. Nej, goddag, jeg ødelagde det. Vild skybase. Gutter! Okay, det her det er max height, gutter. Han ødelagde det. Er det? Bastian. Gutter, det er ikke med video, gutter. Det var ikke med video. Okay, nu Bastian! Jeg reddede mig selv. Fuck dig, Bastian, dine bøsserøv. Lad nu være, Bastian. Gutter, byg nu bare lige, så jeg kan komme med op i vi den her. behøver ikke have den med, vi har alle sammen Jo, vi gør. Det er meget sjovere end det. Det er meget sjovere. Vi byder lige. Altså, skal jeg ødelægge et stykke, så vil jeg bare der skudt der. Bastian, lad nu være. Giv mig lige din vest. Så bliver jeg. Dreng, nu kommer storm. Det var det. Hvem ødelagde det, gutter? Dreng, vi skal bare lige ind i zonen. Her, gutter, her. For helvede, det her var jo meningen, at vi skulle gøre det tidligere. Så vi ikke behøver at tage storm damage. Og ja, det er fint, der. Fuck der. Vi bygger bare lige op. Jeg tror ikke, Bastian kommer med. Okay, fuck ham. Jo, okay, nu skal jeg fucking grief der, eller hvad? Jeg kan vise det. Vi spiller bare alle vores masse ned ind. Ja, Bastian, det er seriøst ikke engang sjovt. Altså, Jeg gjorde det en gang, og det var en fejl, så hold jeres kæft på det. Altså, jeg kan godt lige stoppe til lige nu, og så ødelægge det hele. Vent, nu går vi bare op sådan her. Altså sådan her. Så går vi bare... Nej, Jo. Så bare sådan her. Så går vi op til maxen. Det er max height. Det er det max height. Det er det, ja. Shit. Gutter, jeg kan ødelægge jeres pølse lige nu. Bastian, der nu her. Vi prøver bare at lave en skybase. Vi er fucking langt i det show. Bastian, kom op. Jeg prøver at bygge hen til dig. Okay, sådan der. Bastian! Goddag, det lige her. Bro, lad nu være. Bastian, du bygger. Men Bastian, må jeg prøve det der, Bastian? Nej, jeg skal gøre det uskyldigt. Dreng, skal vi ikke ind i zonen på at se stormen? Nej, Bastian. Vi gør det bare langt. Vi skal følges med storm. Nej, det er rigtigt. Fuck, Hvad? Man skal gøre det i 15 sekunder med metal. Så til 15, og så stop, når det går 5 sekunder. Og det skal være på 1 HP. Ja, jeg ved det godt. Men det skal også gå lidt hurtigt. Med metal-look. Nej, men man kan også med brick. Jeg har gjort det med brick før. Så jeg kan godt overveje det. Bro, jeg kan ikke med den der mus! I needed some bop. Let's go! I'm on the dice. Bastian! Bastian, du bygger, okay? Nej, byg. Nej, ikke sådan der, Bastian! Bare ikke tappe i gangen, hvor vi bliver skudt! Bastian! Jeg ved ikke, gutter, skynd jer nu noget et eller andet, please, gutter. Jeg sidder ikke og spekter hele gamet, så lige hvad jeg fandme. Okay, fint, men okay. Ja, Bastian, skud! Niels, vi tager den bare langsomt, så vi ikke tapper i gangen. Ja, jeg vidste det bare. Hvorfor vidste jeg kun 1 HP i gang? Bastian, vi skal være lige under. Det er ret vigtigt. Vi venter lige, så vi går med storm. Bro, Vi er op igen. Gutter, dør! Vent! Nu er det købt.
Jeg har heller ikke noget ved healing, gutter. Goddag, ja, jeg kommer til at dø her. Jeg kommer til at dø her. Altså, jeg har et medkit, men altså, det kan jeg ikke rigtig bruge her. Ja, jeg er på igen. Kender vi? Gå du fremad, goddag, dør! Ja, det er Vi er hurtigt i zonen. Ja. Kan jeg vide, bro, der er 4 andre hold, der tænker på. Okay. Kig bare. Bro, der er noget. Kig ned. Fuck, nej, ved. Vi skal med. Ikke skud. Jeg har så vi mener, men det ikke være det. Bro, Bastian. Hvad er det, så du lige? Hjælp her. Stop! Bastian! Ikke Jeg så er meget, helt sygt banken. Jeg er helt sygt banken. Bastian! Lad nu være! Dør! Goddag, gå fremad! Det er din skyld. Nej, Bastian, vind nu, Bastian. Yes! Man kan få det der. Man kan få det der med. Har du også et til? Nå. Lad mig være float mig, fordi det Lad være. Lad være, fordi vi jo... Så du den der med reaction time der med, at jeg viser den? Stop! Lad være! Nej, Bastian! Goddag, stop. Det er ikke sjovt længere. Nej, det er ikke sjovt, længere. Er der Er nogen, der kan droppe match? Jeg har ingen... Nej, Bastian, stop! Bastian! Lad være med at skyde. Nå ja, det skal da rigtigt. Ja, det er fint. Nice. Bare lige tage ned. Okay, drenge, jeg kan godt bygge fra nu af. Gutter, de er lige Jeg har til masser af mig! match. Nej, ikke snipe dem. Det er ikke valgt. De ved, Skal hvor jeg det finde kommer APG ned i hovedet på? Ej. Nej. Nej! Nej, goddag. Åh, men vi er ikke max hype, gutter. Vi skal ned. Connect det! Goddag, 20! Nej, ikke skyde. De står med skyde. Ikke skyde. Nej, de skyder ned, gutter! De skyder bare ned på fucking rooftop! Nej! Altså, jeg ved ikke, om man bare skal få min grab nu, eller hvad? Sådan var lidt stadig. Kun der er en af Hvordan så vi det der? Hvad er det der, bro? Ej, sig det! Ja! Nå! Skyder vi nede. Ja! Nej! Jeg connecter, gutter! Jeg tager rollen. Jeg var bare lige på før nu. Vi bliver skudt ned. Fuck det der team, bro. Fuck dem. Nej, nu bliver jeg fandme sur. Fuck det her team, de herovre. Vi fucking boller dem nu. Nu er fandme... Ramme skjul som side. Skyd min skybase ned, bro. Jeg fucking targeter dem. Ja, det er det. Næsten en død. Box. Dead. Jeg har kun en af jer. Crack 100. Dead. Skyd min fucking skybase. Jeg er død. Jeg er 1 HP, guys. Jeg er på hilsen. Hvor er han? Jeg er på hilsen, guys. Er der nogen, Gutter, han går væk. Vent, hvad laver du? Han er cracked. Op på hej. Hvor er han? Nu jeg har 50 liv. En op. Nice. Fuck dem her, bro. De ødelægger vores skybase. Nu skal vi fandme have slæk. Nu skal de Gutter, der var sgu da en, der stykke af. Ja, han er hernede. Og jeg cracker ham. Jeg dræber ham. 8. Han ligger. W-kigger. Cracket. Der er busk her, what the fuck? Der er 2 her. Død. What the fuck? Der er 2 lige her, gutter. Der er 2 lige her. Jeg har kun en fucking... Død. Bedste short rifle. Kom ind i mit ansigt, bro. Jeg er 1 HP. Jeg er low. Jeg er på vej. Jeg har knocket. Jeg har en knocket. Men jeg er død, bro. Jeg er på. Kan nogen rest? Jeg kommer. Oh my fucking god. Kan nogen rest? Er du der? Jeg er her. Nice, Vinter. Fuck, double teammate. Nice. Jeg... Det er en 4v2, gutter. Okay, nice. Jeg har også mit. Det er en 4v2. Der er 2 mennesker, vi skal dræbe. Og så har vi vundet game. Jeg er på shotgun. Det er fint. Hvad har du ikke shotgun-skud? Har du brug for? Jeg er på shotgun. Der er ingen lige her. Hvad sker der? Cracker død! Den. Overvej lige, hvor højt op jeg er. What the fuck? Jeg skal derop. Gutter. Prøv se, hvor jeg er gasket.
Fuck, jeg kommer også bare op til det. Fuck, Vi laver Skybase. Skybase V2! Yes! Han Jeg ved ikke, om jeg ser nok godt spiser nærmere det. på dig. Gutter, jeg lavskubber. Jeg har en sniper og en bounce pad. Kom med Niels. Niels. Ja. Niels, bare land nede på den sådan. Jamen, ja. No way. Drenge, vi kan godt lave Skybase. Jamen, jeg vil prøve at no-scope. Hvor er han? Det er det her boss. Han er rocket on it. Han er rocket on it. Oh shit. Let's Ja! go. Ødelægge vores skybase igen, altså. Jeg blev editeret ned af Bastian, bro. Eller en eller anden. Der var en, der fucking editeret mig ned. Det var så